Velkommen til den her video, som er en video i beviser, hvor jeg lige vil vise, hvordan man kan bevise løsningen til angrebsligningen, hvor man bruger kasseværktøj. Og det, som I vil se, så foregår det en del anderledes, end I normalt er vant til at se beviser. I den her video her, der vil jeg bevise løsningen til angrebsligningen, og så jeg starter med at skrive angrebsligningen op, og den hedder ax i anden plus b gange x plus c er lige med 0. Og hvis jeg gerne vil løse den her angrebsligning her, og har kasseværktøj til rådighed, så kan jeg jo skrive sol. Og så tilføjer jeg lige, hvad det er for en variabel, jeg gerne vil have isoleret ved at skrive komma x, fordi det er x, jeg gerne vil finde. Og så trykker jeg på enter, og så har jeg faktisk de to løsninger, som I vil kunne genkende, som værende løsningerne til en angrebsligning. Så der har jeg altså de to formler, og beviset er så derfor forfærdigt. Andet er der ikke i det. Det leder mig så videre til, at der er nogle gange nogen, der spørger, jamen det var anden gradsligning. Hvad med en tredje gradsligning? Kan man ikke gøre det samme der? Og det er selvfølgelig et rigtig godt spørgsmål, som jeg bare må besvare med. Jo, selvfølgelig kan man da det. Hvis vi har en tredje gradsligning, så kunne den se noget ud i retning af det her. På en eller anden måde, hvor A, B, C og D er tal, og X er den størrelse eller variabel, vi vil finde. Så skriver man tredjegradslinjen ind og trykker på enter, og så får man svaret her. Når I ser det her svar her, så giver det måske god mening, at det ikke er noget, man normalt plejer at lave på en tavle, fordi ja, det er pænt uoverskueligt. Men og man skal i hvert fald gemme en masse i notationen. Normalt så er den her del jo gemt som diskriminanten i notationen for løsningen til andengradslinjen. Tilsvarende kan man selvfølgelig gøre noget for tredjegradslinjen, men det er der måske ikke rigtig nogen grund til. Bare lige for at I ser overblikket, så kan I se forskellet på løsningerne her. Og der kan man jo så bare sætte sine tal ind A, B og C. Og det giver måske også en mening, hvorfor man ikke bare gør det, fordi det er pænt uoverskueligt. Men det er meget overskueligt med angrebsligningen, så derfor er det et meget yndet emne, når man lige skal vise, man kan noget matematik. Men det var bare det, jeg ville vise i den her video. Tak fordi I lyttede med.